Der venter så et forår, der tegner rigtig spændende. Hvordan går I ind til det? Nej, altså, jeg synes, at vi har rigtig mange spændende spillere, og man kan sige, at en ting er, at vi har en god start, men vi har jo en bænk, der jo nærmest er mindst lige så stærk, så på den måde, så har vi også nogle spillere, vi kan skifte med, hvis der er nogle folk, som ikke rammer helt deres højeste niveau. Så på den måde, så er jeg rigtig, rigtig fortrøstningsfuld, og for os, der handler selvfølgelig om at få bevist, at jamen nu er et hold som Midtjylland, de spiller i Europa, det skulle gerne kunne give os en fordel i løbet af hele sæsonen, så på den måde, så skal vi selvfølgelig tilbage og vinde mesterskabet, og det er selvfølgelig også, ja, det er mit mål, og det er klubbens mål, og det er det, vi alle sammen arbejder hen imod. Hvad er det for et forår, der venter for jer? Forhåbentlig et forår i front, hvor vi kan lægge afstand til de nærmeste i Brøndby og AaB og Midtjylland. Så jeg kunne forestille mig, at det er jo tæt pakket også med en ekstra kamp, og det passer også fint, så det bliver nok et langt sejt træk, hedder det, men jeg glæder mig. Det er jo et spændende forår. Altså, vi glæder os alle sammen til at komme i gang. Vi hungrer efter succes alle sammen. De fleste har jo prøvet at vinde en ligatitel før. Jeg kommer selv også fra at have vundet en ligatitel, så jeg ved, hvad det kræver. Jeg ved, hvad for en situation vi er i. Så på det punkt, der kan jeg jo selv også trække lidt på mine erfaringer omkring, hvordan det var at stå i den situation sidste år. Så jeg håber da og tror på, at vi kommer blæsende ud til foråret. Vi har heller ikke nogen europæiske kampe. Vi har pokalturneringen, som vi også satser efter at vinde. Men man må alt den lige sige, at ligaen den har første prioritet. Hvad glæder du dig mest til foråret? Når vi står i maj måned og løfter pokalen. Kampen sparkes i gang af Unibet.